I denne lektion opererer vi med skævvinklede trekanter. Det vil sige trekanter, som altså ikke er retvinklede. Det har den betydning, at de formler, vi anvendte tidligere i afsnittet om retvinklede trekanter, ikke kan anvendes her. Vi ønsker i denne lektion at beregne arealet for skævvinklede trekanter. Og i vores første scenarie, der har vi altså en trekant ABC, som vi kan se, hvor vi altså kan observere, at vinkel A er kendt. Yderligere kan vi observere, at siden C også er kendt, samt siden B. Og med de her oplysninger kan vi med fordel anvende den grønne formel her til at beregne trekantens areal. Så T, det står altså for areal, og vi har altså en halv gange med B gange med C, og vi ganger altså sinus til A på. Så indsætter vi de oplysninger, vi kender. Vi har altså en halv gange med siden B, som er på 9. Og vi ganger altså siden C, som er på 10. Og vi ganger altså sinus til 50. Så en halv gange 9, det er altså 9 halve gange med 10, det er 90 halve. Og sinus til 50, det er altså 0,77. Så det medfører altså, at T, altså vores areal, er cirka 35. Og hvis vi opererer i centimeter, så kvadratcentimeter. Så det er altså arealet for vores blå trekant. Så lad os gå videre til det næste scenarie. Der har vi en rød skævvinklet trekant. Vi kender siden B, den er på 7. Vi kender siden A, den er på 14. Og så har vi også vinkel C, der er kendt. Så vi anvender med fordel den røde formel her. Og den lyder altså på T er lige en halv gange med A gange med B gange med sinus til C. Endnu en gang, der indsætter vi altså vores talværdier. Vi har en halv gange med 14 gange med 7, og vi ganger altså med sinus til 55. Og sørg for, at I har omstillet jeres lommeregner til grader og ikke radianer, når man anvender de her cosinus, sinus og tangensfunktioner. Så en halv gange 14 gange 7, det er 49. Og vi ganger altså sinus til 55, som altså er 0,82. Og det giver så en areal på cirka 40. Og det er så arealet for den røde trekant, som vi altså har heroppe.
Så det er måden, hvorpå man beregner arealet for skævvinklede trekanter på.